Yeah, good day. Yeah, come so. Yeah, they were flat. What are you doing? You what are you doing? Oh, what are you doing? Yeah, they were fint. Yeah, they were fint. Oh, what are you doing? Oh, my God. Det er ligesom, når man ser de der traktorer, der går baglæns. Ja, ja. Ja, det var så spændende. Åh ja. Oh, ja, der er Sille over. Det var pænt, det. Det kunne også Sille. Kom så med. Kom så med. Det er der. Ja, der er en, der tager chancen der. Det var godt det. Ja, det var godt det. Ja, du, var du dygtig. Ja, var du dygtig. Ja, det var fint det. Kom så med. Ja, kom så med. Åh, oh, ja. Ja, det. Ja, prøv, du kan komme ja, det var godt. Hvad er det, du gør det bare? Ja, kom så. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Det var du dygtig. Det var du dygtig. Det var godt. Det var godt. Hvad er du dygtig? Ja, hvad er du dygtig? Ja, hvor er det dejligt. Ja.